at du er vores nye dagplejer her i Jules Mindeby. Vi søger en kollega, der har lyst til at passe børnene og samarbejde med forældrene om børnenes udvikling og læring. Det bedste ved at være dagplejer, det er at få lov til at passe de her små guldklumper hver dag. Og få lov til at være så stor en del af deres liv og give dem den læring, de skal have og gøre dem klar til, at de skal videre ud i livet. En arbejdsdag som dagplejer, for mig starter den klokken 6:30 om morgenen. Der laver vi så nogle aktiviteter, enten inden eller vi går udenfor. Og omkring klokken 11, der går vi i gang med at spise noget frokost. Og så skal de jo have rent ble på og ud og sove bagefter. Og så leger vi og hygger ind til forældrene, de kommer og henter dem. Du kan se stillingsopslaget på Hedensted Kommunes hjemmeside, hedensted.dk. Der er ansøgningsfrist den 13. november. Vi håber at høre fra dig, og du kan høre lidt mere om hverdagen her.